Hej og velkommen til vores kanal. Den hedder The Stupid Vloggers. Og Oliver, vi er altså og vi vil lave en masse vlogs. Og så tænkte vi, at vi lige ville introducere os. Inden at vi startede op. Vi starter med at lave vlogs. Du kigger op på skærmen. Ja. Det bliver jeg selvglad idiot. Ja. Men håber I vil kunne lide vores videoer. Der er sikkert ikke så mange, der kommer til at se dem, men ja, det er bare noget værd brudt. Og vi har haft nogle kanaler før, såsom Zenrankster og Z-Rankster. Z-E-N og så Rankster, ikke? Ja, Zenrankster. Og så har vi haft Discoman 1352. Ja, har det så ansat? Har vi det? Næsten 1000 views nu. Juhu! Ja, det er også jeg har kun 16 views. Lol. Ej, og vi vil lave nogle vlogs, og det var sådan set alt for nu. Og vi sidder altså med 2 røvhuller her. Så det var alt for nu, og se i næste video. Hej YouTube.